Halløj, hvordan er din dag gået? Kan du huske i morges, da du sagde, ha' en god dag? Hej, ha' en god dag. Og jeg sagde, jeg skal virkelig have arbejdet i dag. I dag skal jeg virkelig have lavet noget. Ja. Så tænkte jeg, at jeg starter med at lave en kop kaffe. Men så helt typisk, så har vi ikke mere kaffe. Ja, hvor typisk, vi har ikke mere kaffe. Så skulle jeg jo købe det, men så tænkte jeg, kigger lige i køleskabet, for gad vide, om der er mere, vi mangler. Gad vide, om vi mangler mere. Så kom jeg til at åbne den der blå boks, der har stået der mega længe. Og så tænkte jeg, det er også for klamt. Så smider jeg det gamle mad ud. Og det tog så lidt overhånd. Så kan man jo sådan set lige så godt gøre det ordentligt. Bagefter ville jeg smide kluden til vask. Så fandt jeg ud af, at der er mega meget vasketøj. Der er mega meget vasketøj. Det ville jeg lige ordne. Det er vist kulørt. Så opdagede jeg, at vi ikke har mere skyllemiddel. Der er ikke mere skyllemiddel. Så det skulle jeg også huske at købe. Men nu er det to ting. Så tænkte jeg, at jeg måtte hellere lave en indkøbsseddel, så jeg ville finde en kuglepen. Hvis du, vi har en hel kasse med kuglepinde. En hel kasse, der ikke virker. Som ikke virker. Så jeg tænkte, at jeg hellere måtte sortere dem. Den virker ikke. Virker ikke. Så opdagede jeg, at jeg havde skrevet bag på en rykker. En rykker på 630 kroner? Jeg var bare ret sikker på, at den havde jeg betalt. Men den har jeg betalt. Så jeg ville lige finde den regning. Ja. Men da jeg ledte efter den regning, så fandt jeg sådan en sjov gammel æske. Det var da et sjov gammel æske. Med mine gamle mobiltelefoner. En gammel mobiltelefon. Kan jeg vide, om den virker endnu? Kan du huske, der var spil på? Snake. Man har godt nok spildt meget tid på det spil. Så jeg har brugt 3 timer på at spille Snake. Så har du... Vi har forresten ikke mere kaffe. Tak fordi du så min video, og husk at trykke på subscribe, så du er sikker på, at du ser de næste videoer, så du også har nogle overspringshandlinger næste gang, du virkelig skal have arbejdet. Ha' en god dag!